Jeg sidder nu her med tegningen af elefanten, jeg lavede før, og nu vil jeg prøve at farvelægge den. Lige nu tænker jeg lidt, at personligt så elsker jeg polkagrise, så det kunne da være lidt sjovt at lave en elefant, der var striber som polkagris. Så nu laver jeg en elefant med striber som polkagris. Hvis jeg får den striber, og mens jeg sidder her, så kan jeg jo lige sidde og fortælle min historie. For her er den polkagrisede elefanten med de røde striber. Det var sådan en elefant, der elskede at gøre andre glade. Problemet var bare også bare lidt, at den kunne ikke rigtig gemme sig i mængden, fordi den havde de røde striber. Så den tænkte lidt, jamen hvad skal jeg egentlig gøre, fordi nogle gange vil jeg egentlig gerne ligne alle de andre, men det gør jeg jo ikke. Jo, jeg har den samme form, men jeg har mine striber. Alle de andre elefanter har ikke striber. De er grå. Det kan godt være grå på nogle punkter, kan være en kedelig farve, men på andre punkter er det jo en rigtig god farve, fordi den gør jo, at man kan få lov til at være sig selv, og det er ikke altid, at alle lægger mærke til, hvem man er. Det var i hvert fald det, som en polkastribet elefant, som hed Egon, gik og tænkte. Ja, Egon han var en meget tænksom elefant. Men han elskede jo også at gøre de andre glade, og når han fjollede rundt og dansede, så grinede de andre af ham, og det synes han jo egentlig var fedt. Men samtidig så tænkte han også, jamen jeg vil gerne lige en enkelt dag prøve. Hvordan kan det være at være som de andre? Så han gik så en tur, og så tænkte jeg, hvad gør jeg? Så kom han hen et sted, hvor der stod helt tilfældigt nogen, der malede med noget grå maling. Den tænkte, det der grå maling, det skal vi da lige have ned over mig, så den hældte malingen ned over. Så blev den helt grå, og så begyndte den at gå ind i mængden. Nu kan I se her, nu begynder den så småt at blive pulverfarvet. Men faktisk fandt han ud af, da han gik ind og prøvede på at være en anden end sig selv. Det var jo ikke så sjovt, for de andre kunne jo ikke se ham. De kiggede lidt på mig og sagde, hvem er du? Og så jamen, hvem var han? Jeg er jo Egon, sagde han. Kan I ikke se det? Nej, det kunne I ikke. De kunne ikke se hans polkastriber. Så det endte med, at Egon han gik ud og vaskede sig godt og grundigt. Og så var han sig selv